Ingen er så trygt i fare, som ens lille børneskare. Fuglen ej i skjul bag løvet, stjernen ej højt over støvet. Hej, jeg hedder Heidi. Jeg er lærer i musikskolen, og jeg ved noget om salmer. Jeg arbejder også som organist i Fejø Kirke. Og det er sådan, at jeg vil gerne komme ud i deres klasser og lave noget med salmer med børnene. Og vi vil lave danse og rytmeleje og synge nogle kendte og mindre kendte salmer. Og så er der mulighed for at komme ud og besøge en kirke, hvis vi kan lave en god aftale. Ja, det var det. Jeg håber, vi ses. Hej! Ja. Hej, jeg hedder Heidi. Jeg er musiklærer i musikskolen på Lolland, og jeg arbejder også som organist i Fejø Kirke. Jeg vil gerne komme ud i klassen og lave nogle aktiviteter med børnene, hvor vi danser og synger og leger i forbindelse med salmer, så vi får dem støvet lidt af. Og jeg håber, vi kan lave en afslutning i en kirke, hvor børnene får mulighed for at prøve et orgel, og jeg kan fortælle lidt om orgler og salmedigter og salmer. Ja, jeg håber, vi ses. Fint.